Der blev varmet op til Danmarks største halbal. Og så skal vi lave det her, skal det op på det her niveau, så er vi nødt til at have de to bedste halbalbaner til Danmark sammen på samme plakat. Fans var samlet til forfest. Der er bare sådan glæde, når Stig han synger der. Inden festen for alvor begynder, når boksen danner rammen for Danmarks største halbal den 29. oktober. Et stort rum, som skal gøres mere intimt, således at mere end 3.000 mennesker virkelig føler sig godt tilpas. Og halbal er noget ganske særligt. Livsglæde i 4/4. God musik, dans. Og det er samlingspunktet rundt i hele Danmark. Nu skal over 3.000 glade mennesker møde to bands, Candice og Stig og vennerne. Jeg er sikker på, at de her to bands vil skabe en synergieffekt, som vil skabe en ny højde. Og skulle man glemme teksterne, så er der hjælp at hente. I starten, da jeg ikke kunne teksterne så godt, så kunne jeg i tvivl om noget, så kunne jeg bare lige lade publikum synge den næste linje. De synger alle med på alle sangene. Det er vidunderligt. Fællessangen er lige om hjørnet. Den 29. oktober i boksen i Herning.